blevet tid til kvinder under 2. verdenskrig her på Den Blå Scene. Og i den forbindelse, der skal vi snakke om kvinder i Storbritannien og deres bidrag til krigen. Totalkrig er måske noget, som man kender som et tysk udtryk, men intet land under 2. verdenskrig var så totalt mobiliseret som det britiske. Flere end 7 millioner britiske kvinder blev mobiliseret i industri og gennem værnepligt under 2. verdenskrig. Og over 400.000 kvinder var i uniform. Vi vil her på Blå Scene byde velkommen til Ulrik Andersen fra reenactment-gruppen World War II Tommies for at tage et blik på kvinders vitale bidrag, som hurtigt blev glemt i de danske historiebøger. Det er jo dejligt at se, at så mange er interesseret i et emne, som er så underbelyst. Så lad os kaste os lidt ud i det. Vi kommer fra reenactment-gruppen World War II Tommies. Vi laver levende historie, og vi præsenterer de britiske styrker, især under 2. verdenskrig, og også hvad der sker på hjemmefronten. Vi skal i de her 15 minutter kigge lidt på totalmobilisering. Så skal vi kigge lidt på de 3 eksempler på britiske kvinders roller under 2. verdenskrig. Og så må jeg jo sige desværre med 15 minutter, jeg har så meget på hjerte, at vi når ikke spørgsmål, men vi har heldigvis en stand udenfor, så I kan komme ud og stille ekstra spørgsmål der. Vi lige skulle lykke på det. Jamen, nu kommer jeg med en våget påstand. Det oversete bidrag. Faktisk er det først i 2005, at de britiske kvinder får et mindesmærke over den indsats, de har lavet i krigen. Og på det tidspunkt kan man sige, at der er nok en del af dem, som er faldet fra. Problemet er faktisk i historieskrivningen, at da man efter krigen er slut, så skal man jo have demobiliseret næsten 4 millioner soldater. Og det betyder, at de kvinder, som har været ude og arbejde i industrien osv., jamen de bliver sendt hjem til kødgryderne. Og så blev det lidt sådan historien om, i stedet for, jamen kvinderne gik jo derhjemme og holdt ud og ventede og arbejdede på fabrik. Og mange kvinder accepterede måske den fortælling, fordi det var også rart at komme tilbage til sådan en hverdag, vi kender. Så der blev ikke gjort noget ud af at skubbe den historie, at kvinderne faktisk havde lært en masse færdigheder. Vi kan lige tage sådan lidt oversigtstal. 7 millioner kvinder arbejder i krigsindustrien. Omkring 400-500.000, lidt afhængig af hvor vi kigger under krigen, at kvinderne var i uniform. De fik generelt værnepligt. Og man kan sige, det er jo et spændende for et samfund, som først i 1928 tillader alle kvinder at stemme. Så det er jo en kæmpe omvæltning 10 år senere at sige, at vi har faktisk brug for jer i civilforsvar osv. Nu tager jeg lige et citat her. The bomber always gets through, og det får lige at sætte stemningen. Vi er lige før 2. verdenskrig bryder ud, og der kan man sige, jamen det man var blevet rigtig bange for op til 2. verdenskrig, hvor teknologien havde udviklet sig. Bombeflyveren var blevet større og kraftigere, og man var begyndt at regne på sådan rent militært, jamen hvad skal der til for at tvinge en befolkning til overgivelse? Man regner med, at man kunne bombe den til overgivelse, så man regnede på 3 faktorer, 3 typer udholdenhed. Det er det militære, altså de militære ressourcer kan vi ødelægge. Vi kan ødelægge befolkningens moral, eller vi kan ødelægge hans produktion. Og der vil vi altså tage 3 eksempler og kigge på inden for et af hver af de områder. Og så bare for at vise, hvor dødsens alvor det her var. Så havde man allerede i Storbritannien inden 2. verdenskrig forberedt 100.000 papkister, for man regnede ikke med, at man kunne nå at producere kister nok hurtigt nok, når bombeangrebene kom. Man havde så gået i gang med, da krigen bryder ud, så slår man opfordrer man alle husejerne, dyreejerne til at slå deres kæledyr ned. Så over 700.000 kæledyr bliver slået ihjel i løbet af den første uge. Fordi man er bange for, især i England, det skulle jeg til at sige fødevarene, så det er ligesom at sige, og så er man bange for, at moralen vil bryde sammen. Det er især det sidste. Så lad os lige kigge lidt på meget hurtigt 3 typer udholdenhed. Det militære, jamen det er jo, hvordan øger vi de militære ressourcer. Man kan gøre det gennem øget teknologi, men i høj grad også, så er man nødt til at mobilisere bredt. Så kvinder i uniform bliver den ene af de ting, vi kigger på.
Så er der det fysiske, eller produktionsapparatet. Jamen det er jo igen, vi skal udvundet flere ressourcer. Og især når vi begynder at indkalde mændene, hvordan får vi så de ressourcer? Og der vil vi kigge på kvinder i industri, eller landbrug. Og så den sidste, den moralske del. Og den er lidt spændende, fordi jamen, det er jo, hvordan højner vi moralen? Hvordan man har Ministry of Information, som udgiver en masse forskellige spændende propagandaplakater, vil vi nok kalde det i dag. For eksempel Keep Calm and Carry On. De fleste kender den alle mulige andre steder, men den dukker faktisk op under 2. verdenskrig. Man ender med ikke at udgive den, fordi det er et rigtig dårligt slogan. Hvis I bliver bombet i dag, så behøver I sgu ikke at tage det roligt, og I bliver sgu nok også bombet i morgen. Dårlig slogan bliver aldrig udgivet. Det er også derfor, den er bevaret, som den er i dag. Fordi den bliver lagt på depot og aldrig brugt. Ja, men lad os tage det første eksempel. Den engelske husmor. Den engelske husmor er i høj grad det bærende element i samfundet. Man kan sige, at mange af mændene er væk, og det betyder, at hun begynder at overtage rigtig mange roller, man ikke ville have forestillet sig kvinder i før. For det første, så kan man sige, at de begynder først at blive indkaldt i industrien. Man begynder ligesom at prøve at skabe flere og flere job til kvinder. Lønnen er elendig. Man siger, at en kvinde kan nok kun udføre cirka sådan 2/3 af, hvad en mand kan. Det viser sig heldigvis ikke at være sådan, fordi så havde krigsøkonomien nok set anderledes ud. Og man skal så huske, at det nok er sådan omkring 45 timers arbejdsuger, de arbejder med. Plus, man kan sige, på grund af rationering og alle de begrænsninger, der kommer i samfundet, så bliver husmoren ligesom begrænset i mere og mere i sine roller. Ikke i sine roller, men i sin frihed, i sin hverdag. Og ikke nok med det, så laver man jo så, går ud og laver kampagner, det vi kalder frivillig krigsarbejde, men man kan sige på grund af skulle jeg til at sige, gruppepres og så videre, så er frivillig krigsarbejde faktisk ikke særlig frivilligt. Så udover den her 45 timers, måske 60 timers arbejdsuge, især hvis man arbejder på fabrik, jamen så kommer der de her 10-12 timers krigsarbejde oveni, som er forskellige samfundspligter. Der har vi for eksempel civilforsvaret, ARP, Air Raid Precautions, det er vores første frivillige. ARP, det lyder måske sådan lidt Air Raid Precautions, det er, skulle jeg til at sige, jeg plejer at sige, det er dem, der løber hen mod bomberne, når vi andre løber væk. Det vil være dem, der vil være brandvagter, når bomberne falder. De vil stå ude og monitorere, hvor tingene falder osv. Det vil være dem, der går vagt og melder ind, hvor der bliver bombet. Det vil være dem, der også har bussemandsrollen og kommer og siger, du er ikke god nok på din mørklægning, jeg giver dig en bøde. Andre ting, de kunne være, jamen det var Royal Observer Corps, som er dem, der sidder nede på kysten på Sydengland og ringer ind, når bombeflyveren kommer og siger, at tyskeren kommer. Så det var en ekstra sådan beskyttelse ud over radarsystemet. Så har vi brandvæsenet, Auxiliary Fire Service. Og igen, tænk det som det job, du gør, når du er færdig med dit job. Så har vi Women's Voluntary Service. Det var dem, der ville stå for at sikre, skulle jeg til at sige, for eksempel en god behandling af de ofre, der havde været, dem der har mistet hus og hjem og så videre, fandt møbler og så videre. Og så ikke nok med det. Så synes vi, at nu har de nok haft en travl hverdag med en 60 timers arbejdsuge og 10 timers frivillig arbejde. Så beder vi dem også om at gå i køkkenhaverne, for vi har ikke mad nok i England, så de skal også styre køkkenhaver. Det bliver alles brugerpligt. Selv dem, der ikke har en køkkenhave, de får lige en køkkenhave et eller andet sted i London her. Vi har lagt det Tower of London-voldgraven, der er lagt ud som køkkenhaver. Al jord skal opdyrkes. Og så kommer sådan en af de meget måske underlige at tænke over, men i England tænker man, altså de skal også se godt ud, mens de gør det. Fordi det er godt for moralen. Det er temmelig vigtigt at holde udseendet oppe for at vise, at vi bevarer en ydre ro. Så modsat for eksempel Tyskland, som ikke synes, at der er noget at fejre nu, hvor der er krig, så i England, der holder man faktisk en begrænset kosmetikproduktion op. Den er svært så begrænset, så den her stakkels husmor skal også ud og finde alle mulige kreative måder at komme rundt om, skulle jeg til at sige, begrænsningerne på. Det bliver blandt andet noget med, at man maler nylonstrømper på med brun sovs og så videre, og det bliver kreativt. Rødbedesaft for læbestift. Men man er nødt til at se godt ud, mens man gør det. Så når vi til Women's Land Army. Og der har vi den næste repræsentant. Women's Land Army, jamen det er et korps, man finder ud af at oprette, fordi, inspireret af 1. verdenskrig, fordi før
2. verdenskrig importerer England 80% af alle deres fødevarer. Og fordi de importerer så meget, jamen så er de også sårbare, fordi de forsyningsskibe eller handelsskibe kan jo sænkes. Så man går i gang med en kampagne for at få kvinder ind i landbruget og få ligesom erstattet de mænd, og så skal vi opdyrke en masse mere landbrugsjord. Udfordringen er, at landbrug i England, det er en meget, meget konservativ branche. Den er ikke særlig profitabel heller, fordi det kan ikke rigtig sådan lade sig gøre at konkurrere med billige varer fra udlandet. Så mændene i landbrugforeningerne, de er meget, meget konservative. De vil faktisk ikke have de her kvinder ind. Så det er faktisk en kamp at presse kvinderne ind i landbruget til en start. Og de her kvinder, de melder sig af patriotisk pligt. Ofte så får de en dårligere løn, end de ville have fået i industrien eller i de jobs, de havde i forvejen. Så de gør det simpelthen af patriotisme, og det skal man ikke undervurdere. Lønnen er måske oven i købet, får de 2/3 af, hvad mændene ville have fået for den samme job, men de får 2/3 af, hvad en industriarbejder ville have fået. Det viser sig heldigvis, at mange af de kvinder her, eller uheldigvis, vil nogen have sagt til en start, melder sig af patriotiske årsager. Det betyder, at de kommer faktisk fra de store byer. De har aldrig set landbrug før, de har aldrig set en ko, man er nødt til at gå ud og træne den. Det er det, vi ser på det næste billede her. Her træner vi malkning. Men det viser sig faktisk at være en fordel. Fordi det betyder, at Landbrugsministeriet kan komme ind og ligesom sige, jamen, vi har brug for at implementere nye metoder, og de her kvinder har måden at gøre det på. Vi bruger dem til at skubbe nye metoder ind i den her meget konservative industri. Og det betyder faktisk, at Women's Land Army bliver et af de første steder, hvor kvinderne kommer ind, får den her positive effekt på samfundet, eller på landbrugsproduktionen. Og så bruger man den efterfølgende til at begynde at skubbe til ligelønnen. Det er nogle af de første steder, hvor man begynder at sige, vi vil gerne have ligeløn, for vi øger faktisk produktionen i landbruget. Vi kommer med de nye metoder. Det kan godt nok tage en kamp at presse mænd, men det gør man. Og i starten, jamen, så går det ikke så godt, og så skruer ledelsen for Women's Land Army med at gå af, og man kan sige, det er sådan lidt en udfordring, fordi man jo i England har de her kæmpe store problemer med fødevareproduktion. Men i længden bliver det faktisk til, at Women's Land Army bliver så vigtig en del af det britiske samfund, at man først opløser dem i 1950. Det er en stor ros til dem. Desværre er det ikke den ros, de får i deres egen levetid. Der siger man, at de var civilister, og uniformen, de får udleveret, så man beder dem faktisk om at aflevere deres tøj, når de er færdige. Og så har de en frakke, og den kan de få lov til at tage hjem. Tak, nu er vi færdige med jer. Ja, faktisk først i 2008 får de veteranstatus. Før det var de civilister, så de får ikke engang en medalje for det. De bliver sendt hjem med deres frakker. Det er takken. Så skal vi til at kigge på, at i 1941, der kan man begynde at regne på, jamen, vi har faktisk ikke mænd nok til at føre den krig her. I 43-44 vil England nå til en situation, hvor de løber tør for mænd. Det lyder lidt dramatisk. Det skal forstås på den måde, at fra det punkt vil de være afhængige af alle dem, der bliver 18 den måned. Det er dem, de kan indkalde. Der vil ikke være en reserve. Så for at få en større reserve, jamen, så begynder man at kigge på, jamen, kan vi få kvinder ind i hæren. Og man indfører faktisk i 1941 i december værnepligt for kvinder. Og i den forbindelse, der opretter man, eller har man 3 værn. Nogle af dem er oprettet før krigen. Man har WAF, Women's Voluntary Auxiliary Air Force, og RENS, som er for flåden, luftvåben og flåden. Og de rekrutterer meget eksklusivt. Det er sådan, skulle jeg til at sige, for det bedre borgerskab. Og så er der hæren, og hæren har måske ikke helt samme status, og hæren skal bruge mange flere. ATS, Auxiliary Territorial Service, så en støttefunktion til hæren. Og ATS rekrutterer meget, meget bredere. Det betyder, at ATS får et meget, meget dårligt omdømme, fordi inden man indfører værnepligt, der prøver man at få folk til at melde sig frivilligt. Men ATS har sådan et omdømme, hvor det er jo for alle kvinder, og man blander lidt mænd og kvinder, og nogle af dem er nødt til at gå i bukser i de der opgaver, de har, og det er altså ikke godt. Så de får sådan et meget mærkeligt omdømme, hvor skulle jeg til at sige, møderne prøver at undgå at få deres døtre til at melde sig til ATS. Så det giver jo selvfølgelig en masse problemer. Heldigvis så på det nederste billede her, så får vi
Nu afdøde dronning Elisabeth ind. Hun bliver 18 i 1945, og hun kommer ind i ATS. Hun vælger ATS, og det er ligesom med til at øge deres status på det tidspunkt. Ja, men ATS, det bliver faktisk en rigtig, rigtig stor succeshistorie. Man kan sige, at i starten, jamen, så tænker man, ja, altså de skal erstatte de der sådan traditionelle kvindejobs. Vi kan sætte dem ind som kokke, eller lagerbestyrer, eller kontorfolk. Men efterhånden så finder man ud af, at vi har brug for flere og flere mænd, og det betyder, at kvinderne faktisk begynder i gåseøjne at komme ind i flere og flere specialiseringer. Det betyder, at man efterhånden uddanner kvinderne som motorcykelordinanser, som antiluftskytshjælpere og lastbilchauffører og så videre. Og det at køre lastbil i 1944, det er ikke nogen spøg, skulle jeg til at sige. Vejen er mørklagte, så man kan ikke se, hvor man kører hen. Der er ingen GPS og så videre, og der er ikke nogen servostyring heller. Så det er nogle rigtig, rigtig seje kvinder, som kommer ud af det. Der bliver intet mindre end 71 forskellige specialiseringer alene i ATS. Og yderligere det samme antal i RENS og WAF. Så prøver man at gøre lidt ved uniformen for at få den til at være lidt mere spændende og lækker. Og det gør man blandt andet ved at indføre en ny cap. Man skal godt nok selv betale for den, men det får lige at få den til at se lidt bedre ud. Man indfører, at man har brune sko. Normalt er brune sko faktisk forbeholdt officerer, og det er igen fordi man er opmærksom på den her status eller mangel på status ATS har i samfundet. Men ja, og jeg tænker det var tid. Så det var vi når. Men kom ind udenfor og mød os og hør nogle flere historier.